sammen. Hej. Det er Christina og Louise her, hvor vi laver... Christina her, Louise der. Ja. Hun er her ikke, fordi at... Det ved jeg ikke. Hvorfor er du her egentlig ikke? Ja, det skal vi ikke snakke om. Hun er over Skype, så I kan nok godt høre hende, håber jeg. Vi laver vores første vlog, hvor vi sådan vil fortælle sådan lidt om os, om hvad vi laver herinde, og hvad vi godt kunne tænke os, der skal ske. Og senere hen vil der komme en intro-sang til både vores vlogs og vores andre videoer og sådan noget. Ja, det er faktisk ved at skrive lige nu, men Ja. vi vil gerne lave en lille blog, for det synes vi, det vil være lidt hyggeligt. Og vi har også en side, og vi ved godt, der ikke er så meget inde på vores side, men alligevel, det skal vi vil nok gerne gå ind på komme. det. Det er inde på Facebook. Og link vil stå lige nedenunder. Det var Louise peger. Louise pej. Ja, det er dernede. Ja. Tryk på det. Og giv os kommentarer. Gode og dårlige, hvis der er nogen. Så vi kan gøre ting videre. Eller bedre. Ja, bedre. like eller dislike. Ja. Bare hvis I ser det her, så fortæl det videre til folk. Og vores sang vil nok ørehænger. Det må godt gå Det vil vi alle håbe. mulige steder, fordi så kan være, at folk spørger jer om, hvad? Og med fans, så tænker vi på folk, der blandt andet også gider at dele vores side. Og gider at gå rundt og snakke om det, for eksempel. Altså, det skal jo være, fordi I er totalt besat, vel? Det gider jo det, jo, det gør også ikke noget, vel? Men det behøves I jo ikke. I bare nogen, der kigger på vores videoer, ser det videre, kommenterer på vores videoer. Liker eller disliker. Ja, lige dernede. Også. Ja, lige derude i hjørnet. Ja, vores kamera måske ikke helt lige tip-top. Men jeg tror, jeg har fødselsdag snart, så jeg tror, jeg vil ønske mig et tip. Måske i HD. Du måske. Måske være lidt bedre. Måske kommer sådan en lille fødselsdagsvideo. Ja, det kan godt ske. Vi laver det. Ja. Bye. Hej. Tillykke til dig. Om 25 dage. Hvad? Har du en straf? En var.